John piang nak tu leng mang lewa kan ta chun nan thin long atiang kholo mi thirom sia chun ti ka zon te chuka boi de we ti nan tim nan ko thiro lo bi hal zong kha atha tok te la ye. Ja, det kan jeg godt lide, den der form for undervisning, hvor jeg siger noget, hvor I også kan stille spørgsmål. Ka du tuk mi jete ka John piang lewa khaban tu ko thiri bakhat bi eru kha bakati ding zong kha John piang lewa ka du ngai te. Det første skriftsted, vi skal læse, det er i 2. Peters brev, kapitel 3, og fra vers 3 til og med 7. Bible chakan de mi masat jam kan de ding mi chu Peter ko ni na ngan pathum am he pathum min pasri tiang silai. Bare ja, danskere, kan I se herop? Dansk hvor kan ga fordi så læser jeg det ikke, så bruger jeg ikke tid på at læse det op. Ja. Kadel di lem la kha kamanel la mo amasabi ga nan hal ok I kadu mi chu chandong nak chana chun an pum sadu nak ni ok mi na kha an chung chok lai nan ni chu ani ni so na lai I kara than lai tia bia akamasilo me atu khojaya da kun kan pu pan ha chu an thi diam chang siman selo thil chu wale seri in asiban tu pe sipen ko hi an in ti laiประเทศนี้ล้านเลียวปีหินเบียรักชิมอีวันละวันเลยค่ะรักเสริมหน้าตีค่ะอันนี้หัดเตอร์ดูเราวันเลยจูตีชงอินและตีอินเสระสีวันเลยลุนรอกตูจูตีเทียมบวนชุกโชตีค่ะสีสิมันเสลอประเทศเบียเทียมนี่จุนอตูอีโอมีวันละวันเลยฮีไม่อินรออกอะจัวรีนาประเทศเจียเรลโลมีนาอันเบเจอันสีนี้และโรอันสีนี้จะจุนจัวอันสี Her advarer Peter mod at tro, at tingene bare bliver ved med at være som vi synes, de altid har været. จะกันตีไล่ปีเตอร์นี่กำหัวหน้ากันชวนเพียงดูมีจูตีฮีที่ละจังก็มีกองฮิโซมันดูฮีตีนี่ละสิฮีตีฮัลเตอร์ทันกันดูอีจูเฮเปตไลน์ที่ละจังมีกองให้ปีเตอร์ในการกันชิปมีกันสิ Det er ikke sikkert, det er så farligt for jer, fordi I har oplevet store omvæltninger i jeres liv. นั่นสาเหตุจูคือที่นุ่งมีจอมเปียกหนักเสียแล้วจะนั่นนุ่นเล่นนักเครียดนุ่นเล่นนักอันนี้จังมีลองแต่นั่นสิจ้าขัน Men som dansker kunne man godt fristes til det. Jeg er født cirka 11 år efter krigen, 2. verdenskrig. เดินมักปวดจะจุดพุ่นดังสิคนมันแก่ฮีจะกันตีละวอลเลย์จงราลเป็นที่นักอีกุ้งเลยขัดหัวช่วงมีก็สิฮีวอลเลย์จงราลซีนิงกงเฮปิดไลโม่เป็นชิมดูมีครับ Og har næsten kun oplevet, at tingene er blevet bedre og bedre i Danmark, og vi bliver rigere og rigere. จูนหุยกันมุมีจุดที่ที่ละชินิกายแข่งชินลังมังเดินมักส่งให้กุมขัดหนุกุมขัดกันรุมชินลังมัง Men der kommer et tidspunkt, hvor tingene forandres også dramatisk her på jorden. วอลเลย์จงอาเห็นนี่ขัดขัดจุดที่เลยครัวฮับปีนขี้อาเช่นนี้จานเหผ่านเด็กก็ไล่ Og det sker, når Jesus kommer igen. Og det skal vi komme tilbage til. Først vil jeg lige gå lidt videre med det her, og så ganske kort sige, at ridse de forskellige tidsaldre op, som Bibelen underviser os om. Så det du ikke kan så lege, det lege Bible chani chan karlak det chan sining det bedline altså opbygning kong ha. Det kan være, at I vil inddele det anderledes, men nu kan I se, hvordan jeg har inddelt det i 8 forskellige tidsaldre. Det første er tiden fra skabelsen, Edens have med Adam og Eva, og så ind til syndfloden til Noas tid. Chana temece volei serama sika in jegentilai ruo suri no a chaniti atolning ani chan tiang khat chan khat. Det var det Peter var inde på, at der kom en syndflod på et tidspunkt og udslettede hele menneskeheden. Jujache tu nai Peter ne ban chim mi khati ni volei kharho tia chim du mi khai ka hin se. Så også der på Noas tid, der troede man bare, at tingene blev ved med at fortsætte, som de har været i mange år. Noa chanjonga khanjegen tila hitina minung nan dakruwa mi hitin tila siko lai ti kempung ma pian dakruwa hi umvego. Men selvom Noah havde advaret om, at der vil komme en syndflod, at han byggede en ark,
og prædikede for folket, så ville ingen tro ham. no ani kha hi ru asur lai vole hi ti ne khu di lai ti arak chim lang bang ko na kan khau mun muni kan zai pi pan rak rel lo Så inddeler i næste tid fra Noah indtil Abraham. pani na ka chun no a chanin Abraham tiang kha chan ni nak tian ti Abraham, det er patriarkernes tid, der ser vi, at Gud udvælger en person, hvormed han senere vil forme en nation, som er Israel. Abraham chu kan thei ban tukin zera si pathian ni alain thim mi chung khar an si anuin ama chan hong kal ti ka nu ram pakhat ti mi pun pakhat chuak ding pathian ni arak thim mi chung khar thok na ka si. Den næste tid, det er så patriarkernes tid, altså det er tiden med Abraham, Isak og Jakob og Jakobs sønner. Chu cha chun ni patriarch ti mi chu khi hol thuk an man mi simo hi pol chu je da kan ti ti chun Abraham, Isaac, Jacob afale pol na chan kha man na pol chi ruang kha patriarch ti an ti mi si khana pol kong kha. Hvor en familie formes til at blive en nation. Det ser vi i Egypten, hvor Jakobs 12 sønner bliver til en nation. Chung khar pakhat in mi phun pakhat ram pakhat hong chu na kong kasi Egypt Israel tan na munin an hong chu ki ram pakhat an hong sina kong kasi khan chan pakhat tian ten mi mo. Så har vi den tid, der hedder udvandringen af Egypten, så lovens indstiftelse på Horeb bjerg indtil kongetiden, altså op igennem Josvas bog og dommerbogen indtil kongetiden, hvor Saul blev konge. Når vi chanin siang barhang na uknak chan chun bechei tu na chan kha zai tin da Israel mi han ne ruai lai ti mi in siang barhang in bechei tu chan tiang kha bechei tu tiang an ban ruai ning chang kong kha. Kongetiden indtil det babyloniske fangenskab. Siang barhang na Israel siang barhang na ani uki chun hu in sala Babylon sala antaning kha Anjan tiang chan kha chan kha da rel sifon. Jeg håber det siger jer noget alt det her. Ellers må I spørge. Ja. Gahin hi ka chimi chung han to pal te chan ten ni kan long ave de shin hal kho city mo. Det er egentlig bare noget jeg lige går hurtigt igennem for at ridse op de forskellige tider. Ja. Chun chan hi ti ten si go ja han rang de go ban kal bi ka si. Efter det babyloniske fangenskab, hvor folket vender tilbage til Israel og bygger templet og bygger Jerusalems mur, tiden fra Esras bog indtil det nye testamente. Ka Babylon sali antan chung sali antan liu khan Jerusalem temple saktan nak anthok in kha anthok in begam thar tiang kha chan kong kha chan khatia anzori. Der går cirka 500 år der. Hum sanga rong rau ti hi hin. Så er det den kristne tidsalder, den som vi lever i nu, indtil Jesu genkomst, den har varet lidt over 2000 år. Hi boy sukri chanin atu kan nun himo tu kan chanin boy sukri rat than lai na ding kong tu hi kum thong ni rong. Og vi skal se lidt senere på, at når man læser det gamle testamente, så er den kristne tidsalder, den er skjult. Særligt i Daniels bog kommer det frem. Det er skjult. De så i det gamle testamente ikke menighedens tidsalder. Det var en hemmelighed. Paulus forklarer det som en hemmelighed. Bible bigam hun kan zo chen Daniel chan liu ten ha kan zo tika jigan tila tu hi chan lei si de chun khri fa bu chan ti mi kha jigan tila an rak mu thu kholop hi ai thup mi chan si de pol ni achi me te. Efter Jesu genkomst, og det skal jeg forklare dybere, hvad jeg mener med det, så kommer det, der hedder tusindårsriget. Det går vi dybere ind i senere. Og det sidste, det er den nye jord. Det er den endelige tilstand, hvor de troende bor på. Så skal jeg lige ned og skifte til en anden slide-serie. Så kan I tage en tår vand eller en kop kaffe så længe. Det går hurtigt.
Hol kale mi kha book te achi de lo chun ven ka bom te mo ki Bible become plun te ha si te khat tampi nan lunga tliang lo mi khom mo oh ani chu chau panga Genesis in Deuteronomy tiang ha Moses chau tiang de an chin Det kunne også godt være, at jeg skulle gøre den hvid. Exodus har Moses chau pa ni na Moses tiang por tha ja chin Det er sådan, de beder. det kan ikke først Moses bog de siger til Genesis next week so that's it three siger til number left guys you know pangat yang no Moses chau anti Moses tiang mi sit is chau kapor ka jo chun cha thiang te ti lamang mi khiมันฮัลโกมุกันรัวจีนอะไรฮอลเล่สติกขันเนี่ยอันเป็นปีง่ายไหมฮีกาแฟเฮบักโวยชูทุ่มกันหักเลย Er vi klar igen? Ha, kan det ikke lade det? Ja. De sidste tider, Bibelen kalder faktisk de sidste 2000 år, altså hele menighedens tidsalder for de sidste tider. Bible ni, chan ni dong nak chan ni si chang dia achim mi hi atui kri pha bu chan ti mi atui kan chan hi mo kom thong ni rong kal chang mi hi Bible ni dong nak chan ni si chang. Det vil sige, på Bibelens tid, de første kristnes tid, der levede man i forventningen om Jesu genkomst. Hi chan chung a hin kri pha ma san ha jong ni boy su kri ra than lai ti mi kha ru chan nak nan pian nak nei peng. Og Gud har egentlig ønsket det sådan, at menigheden til alle tider skulle være i forventning om Jesu genkomst. Hvad tien song ni hin adu mi se go je de chen zoom tu na ni hin boy para than lai ti nga lang ngai an ding patien du mi jong se go. En stor misforståelse, der har været i kirken op igennem tiden, og som egentlig stadigvæk er, særligt har den katolske kirke været med til at fastholde det. Jadi tilai krifa butun biar cunga hin jadi tilai ki ithai thiam lo nak mu thai sual mi te tampi kho kan zo tiga hin jadi tilai hi hepe tlai hin RC Paul mu Roman Catholic Paul hi fact bin adir mi ansi. Det er et udtryk, I vil støde på, hvis I studerer det her lidt nærmere. Det er det der erstatningsteologi. Altså at Gud var færdig med Israel, fordi de korsfæstede Jesus. Chú cha chân hi kong hepe tlai Bible study tam de uzo tiga afiang ngai mi chu ti jadi tilai hi Esther ama Bible word in chim mi simo chu chu da si ti chun bo Israel mi hane boy su kha an hlot chang an tha chang cha khan kha kong hepe tlai hi nong chok mi chot kek na kasi. Men Bibelen taler om, at Gud han har, hvad skal man sige, et formål både med Israel som nation og med menigheden. Sing patien adi tak tak mi atin mi chu te na si. Ben hi in Israel mi kha ram pakhat an si an ma zong kha dot na te an ma cha tin mi zong che ve bet khri fa bu ti mi chu zoom tu pol kha na pol kan cha patien ni tin mi si ko te. Og vi skal ikke gå ind i studiet af Israel særlig meget, men det i sig selv er meget, meget spændende, fordi at det har noget at gøre med Guds løfter til Abraham. Kan så det Israel kong long bi kha fak bin jegen tilai study ka si loin hi chung han khro har thil ki athatuk mi thil pathian ni Abraham kha khro har darak choice ani hi thil chang mi vel te pathian tin mi ki Israel kong zo tik hin khro har tok si. Men når I snakker med mennesker, som måske ikke tror på Bibelen, så er nationen Israels tilstedeværelse det største profetiske, eller det stærkeste tegn på Bibelens troværdighed. Patien
thấy lo mình hả bố he nên ni ruột chuyện chuyện gìกันตีlại Israel mình hả khá gìกันแต่ประเทศนี้เลยทีมมีใช่หรือไม่ประเทศนี้ครัวหารินเลี้ยงเงินตุกินโจยmình hảสิที่เที่ยงลองขึ้นอลังคอมเมนต์รัวคอมเมนต์ Ja. Næsten hver eneste bog i det gamle testamente forudser, at Israel ville komme tilbage til deres land. Bible cha hi kan zo tika chalhun pol he tampi ukhat kan zo tika Israel mina salan chan nun an rama an ki than te lai tika chimpeng. Og det skete så i 1948. Chu arak chimban to achang te tak thongkhat le zakul somli le kumri tak Israel mina kan rama ki tak. Jeg fik vist ikke gjort helt det færdigt med erstatningsteologien, men altså der var kristne, der mente, fordi at jøderne korsfæstede Jesus, så ville Gud ikke have med dem at gøre længere. Ang angelo che tu nai kan chimmi Israel mi kapathian alho chang na an tha boisu an tha ronga tia ti hi si selo jeiting mana Israel mi an rama kir thani pathian bikam clinter tu an silem halok te. Og Guds løfter til Israel, de var nu gældende for menigheden. Jadi chen pathian ni khat Israel mi kha hi khri fa bu ti mi chunga tel wedding rim khin ati mi nan se ko. Men det er en stor fejl. Chu jegen tilai adang chom piang cha pal nak tam piang ya. Okay. Det er lidt tungt, fordi der er over 100 slides, så derfor går det lidt tungt hen der. Jesu genkomst kalder jeg i på to måder. Boy sukrira thanak hi jegen tilai phun ni in au se dela cho. Der kommer det, der hedder bortrykkelsen. The rapture på engelsk. Jegen tilai thiang lor ti kho se. Og jeg tror, vi senere kommer ind på skriftstederne, men der er et par skriftsteder i Bibelen, der forklarer, hvad det er. Men det er, at en dag, så kalder Jesus sin menighed hjem. De bliver rykket bort. Jesus kommer, han er oppe i skyerne et sted. Mennesker på jorden ser ham ikke, men menigheden bliver rykket op til ham i skyerne. Lige pludselig. Bible cha he kharep che kong khatam deu kan zo te lai hi chuni dong nak ni boy sukri arati ga hin azum tu via te na kha join silai chum chunga join silai sinain zoom lo tu pol ji kha khan bu kho lai lo we ti chu kong chu rap chia ti mi khasi. Og det der skrevet bøger om, og det der lavet film om, det her med bortrykkelsen, og det kan man bare sætte sin fantasi i gang. Ja. Hi he petla in thiang lor ten ha boisura than na kong ten ha hi jigen tila film ten hanan tu selomo ki movie ten ha tampin nan zola kha boisura tika je tin da sing ha o tia an ru ai an tuak tan chiu mi kha mata khanan tu mi sikong. Bibelen siger, at den bortrykkelse sker sådan her. Så man blinker med øjet. Okay, du siger igen. Bortrykkelsen, den sker så hurtigt, som når man blinker med øjet. Ja. Bible ni chimi chu hi thiang lor kan ti mit thep kal te achan ben tu khana chang ko lai ti akan cho piak. Lige pludselig er vi bare der. Khi chikhat te khin phung dia rang takin chunga kan kal ko lai. Uden at dø. Thiloin. Der er en generation, som ikke kommer til at dø. Khi jigen te lai kan thilo nak hun kha si chang lai. Fordi de bliver rykket bort. Zero ha te sin khi chunga join chang lai cha. Forestil dig buschaufføren, piloten i et fly, som er kristen og bare ikke er der længere. Tuak tan man okay bas among min ha se lo ban long mong min na kha ki kiat tia lo ko ban tu ye chan ban tu kri tuak chin manu te kiat ti lo an hela ding mi phun kha. Man kan kun i sin fantasi forestille sig, hvad forvirring og hvad Ragnarok det giver. Chu che pe tan ki kan thin long kan ruan kan khor kan se ku yin chiwa khan te je na chang ha ti khen ki he tuak kho chiu khi se he tuak chiu se. Og hvordan ikke troende på jorden får travlt med at forklare, hvad der er sket. Jigen ti lai kha zoom khi achan liao khan zoom lo tu na pol ni khan jei me chang o ti buai ngang in kha kong khan chei ve la ko nga ti. Så har jeg skrevet bortrykkelsen. Når jeg skriver to måder, så kan jeg lige gå ned til den anden måde. Det er den sidste. Det er Jesus synlige komme på oliebjerget. Chu pani kati mi zon te khan tu kha thiang lor nak pakhat khan he chiu lo apani nak chu ati tang chema khan boy sukri kha jigen te la fianga in rat kha an mulai e ti. Altså ved bortrykkelsen, der er han i skyerne. Det er egentlig det, man kalder Jesu genkomst. Det er, når han sætter sine fødder på oliebjerget i Jerusalem. Ja. Kha arisura than na kong kan ti te ka pakhat ka thiang lor apani nak chu je da si Jesu Christ rim kha rak tum lai
olive tanga agi chiala dia timi kasi Jerusalem kan vi poljen tekola. Kan I huske på Kristi himmelfartsdag, da Jesus han for til himmels, 40 dage efter hans opstandelse, så er han på Oliebjerget sammen med sine disciple, og pludselig så forsvinder han i en sky, og disciplene kan bare se, at han forsvinder op i himlen. Table koloma be chanen ne ba kalbo Yesu Krika thi nu atho than nu iwan chunga kaya khan olive tlang chungin akai chum chung akai jwa ma ajub tu na he bia thi nen hu ban tu kan hong kiat than te la tia andak chim mi kha ban tu kha. Så kommer der nogle engle, og så siger de til de forbavsede disciple, hvorfor står I og undrer jer? Jutika an zo ko le khan wan chung min han nu le an ra tim le zero nga da khru har ngai nan ko nan zo ko tian tin ha. Denne Jesus, som nu er taget op til himlen, han skal komme igen på samme måde, som I så, han gik op til himlen. På samme måde skal han komme igen, siger englene. Wan chung min han an tim chu zo manu atui boy sukri kha chung hi ti joy asi nan mumi bantuk hin oi adok na ni dok na ra than te la atu bantuk te hin tia chim na te. Og der er et skriftsted i Zakarias bog, der fortæller om Jesu genkomst, hvor han sætter sine fødder på Oliebjerget, og det kløves i 2 halvdele. Zakarias chau chunga khan kan mue ti olive tlang chunga ake avan chia bak khan kha tlang kha a cheula tia. Meget, meget dramatisk, og det er kulminationen på noget, som vi skal komme ind på senere. Det er sådan her den store trængsel. Så kan man så tage det like her, så kan det like skæmnak det store trængsel, det jo skæmnak simo. Ja, kom sri skæmnak det med har nak den her polka, kan man så tit tage det like. Når jeg underviser her, så skal I ikke være enige med mig. Det behøver I ikke at være. Nej, kan hun have gong kachim, det kachim ning adi lak det kan lungklin. For når man bevæger sig ind i det profetiske, det der ligger forud, så kan der være forskellige opfattelser. Tu nai amasadik akachiman the prophet bia chimmi chu regen tela maile thil kong achang ding si cha tia kam ri fia bantuk khan hi ni hinan thin long chunga o ti masi kho ti mi te an fian ter ding ka du mi se ko. Og der hvor den væsentligste forskel ligger i opfattelserne af det her, det er, hvornår sker bortrykkelsen. Ja. Du har hende ki adang chiomi til sininga mi chu ti anru chiomi at morning adang chiomi chu zetika da chu rep che chu chungi wan chung mi na thiang lor ja si lai ti mi pakhat. Sker det før den store trængsel? Chu thiang lor chu kum sri harnak atlul hana ma choi kan si lai ti mi pakhat. Sker det midt i den store trængsel? Asilawa kum sri harnak alai fang achan liu kum tum le cheu mo kum achim lo nan a cheu rong rang atluna hinda choi kan sing hati kha. Eller sker det efter den store trængsel, altså lige faktisk næsten samtidig med hans synlige komme? Det kan tila asinelowa kha harnak semnak kan ti mi pi adi nuwa khan mo thiang lo ja sing ha arat than han te deu te khan ba sing ha ti kha ru ni ga dang chiu. Den diskussion vil vi ikke gå ind i her. Chu vial te chu ani ji te asin asilai ti mi gong ka kan ru kan i chei du mi silai lo ni hin chu. Jeg kan fortælle jer hvad jeg tror. Zaitin da ka zum ti mi tu kan chim khon ha. Og det er det som jeg underviser ud fra. Chu ja chun tu i kan chip ding min ha se ko lai. Men igen I må gerne være uenige. Jeg tror, at bortrykkelsen sker før den store trængsel. Den store trængsel vil jeg også godt lige nu sige, det er 7 år. Og så kan I spørge, hvordan ved jeg det? Det ved man ud fra Daniels bog, det 9. kapitel. Ja, Daniel sa pagkuana chunga khan kan mukho. Hvor Daniel optegner en årrække fra beslutning, altså der var Daniel var jo i det babyloniske fangenskab, det skal jeg lige sige først. Ja. Daniel ni akum hitin den dia chui mi khan kan mukho si Daniel hi Babylon salantan liu khan arketel be mi pasi.
Og han siger, at fra budskabet om, at Jerusalem skal opbygges igen. Ja, ama ni hin arak chim mi cho Jerusalem kha sakthane stelai ti arak chim lang mang. Og så giver han en række år, helt konkrete årmål, indtil alt er slut, indtil også de sidste tider er slut. Arak chim mi vi de akum sining bakin chutin chutin ka sak selai ti mi vi te kha chim kho di chuban tuk in ni dong nak jong he ti na sitelai ti vi te kha de ni arak chim ti. Og nu tager jeg ikke det helt konkret frem, men det er cirka 400 år fra Daniel, han begynder i sin profeti, til Jesus blev korsfæstet. Di tel te kan kalai lo siman sura Daniel ni hin kum zali rong rang arak ro hin zetin da silai ti ka chimi boy sukri ka vaila mata sitelai ti mi jong kha chim kho di. Og Daniel taler om nogle uger, nogle profetiske uger, årsuger, som er en uge, det er 7 år. Ja, Daniel ni hin zegan tilai azar chutun asilai ti mi chun kum khat chunga chuzar asilai ti mi polmo kha akum hepe tlai jong ar chimmi chu hepe tlai hi kum sri harnak ti mi jong hi tuak tika ama ni rak chimmi chungin lak mi se. Og efter at Jesus blev korsfæstet, så er der gået 69 uger, altså 69 gange 7. Boy sukri vaila mi anthan hu khan Daniel chim than mi chun ni athe som rukla zar kwa tia achim mi Og der kommer ind i Daniels bog, at de ikke ser hele den kristne tidsalder, som nu har varet i over 2000 år. Fordi at der mangler 7 år i Daniels profeti. Kha Daniel na chimi chau khazo thantika zegan tila hi Bible chan kanzo thantik zonga zeida sidia chun atling na in abaw mi chu kha kum sri ti mi te kha zegan tila hi antuak ti kum sri ti mi te kha alein mi te kam thak te ding mo. Og de 7 år er det, som kommer til at hedde den store trængsel. Chu kum sri ti an mo kho mi chu zeida sidia jen hi shem na an pi lai ti mi kum mi siti. Jesus taler om den store trængsel i Matthæus evangeliet, det 24. kapitel. Boy sukri jong ni hi harna kum ti mi hi mathai pakul pali chunga khan achim mi ve. Og han taler om, at den trængsel skal være så stor, at den aldrig nogensinde har været på jorden før, så stor en trængsel, og aldrig nogensinde skal komme igen. Boy suni chimmi chu hilio har sat nak tep in nakan ti mi hil han liu jong arak ballo mi silai chun mai le jong ti lo ding mi ham nak chan ka silai ti boy suni chim. Og hvis den tid ikke blev afkortet, siger han, så vil intet menneske overleve. Makha har nak kum te kha toy ter sila selo vole chun ho ma anung khomen lai lo we ti. Og derfor blev de afkortet til at være 7 år. Chu cha chun kha har na fak tu mi kum kha kum sriya toy ter si tia rak chime ti. Det vi også kommer ind på, efter at bortrykkelsen har fundet sted, det er det Bibelen taler om Kristi domstol og lammets bryllup. Hi kum sri harna adi nuwa hin Bible ni kan chon pe uzai da citizen boy sukri thut dan rang bichai na chule tufa nu pitit nak pui ti mi peti kha Bible ni kan chon. Det her det er kun overskrifter. Vi kommer tilbage til det, hvad det betyder det her. Kristi domstol. Det er en meget, meget vigtig ting at forstå Kristi domstol. Kommer tilbage til det. Som vi sagde før, 1000 års riget. Dommen ved den store hvide trone. Ja, okay. Okay. Kan cho de boy sukri be chei nak le boy sukri nu pitit nak ti mi kha chung ki mo boy sukri chun adong nak hi je ten pathian be chei nak ki dong nak thut dan rang pi be chei nak ti mi kha ka chim du de mi ke ma ka man klien mi ka tang e tu tian mi ki se. Jeg kan ganske kort lige fortælle om det her med Kristi domstol. Det er alle de kristne, der kommer frem for en domstol.
hi boy sukri becai nak kati mi jeda sit jen zoom tu vial ten ha hi becai nak boy sukri he becai nak mona kan chok ti lai boy sukri sina Men det er ikke et spørgsmål, om man... kan chei di lai bia kan chei ja bia kan chei ti lai uk tu kan sit ti lai sorry. Men her er det ikke et spørgsmål, om man er frelst eller ikke frelst. Alle er frelst ved Kristi domstol. Ja, sigen til hi sigen til rin tan lo tikis rin tan mi lo ten sila. Jesus siger jo i Johannes evangeliet, den som tror på mig, kommer ikke for dommen, men er gået over fra døden til livet. Jadi jangan tilai boy sukni ti miskai maka zoom mina chu bichai nak aning lai lo zoom za nun nak an pan lai ti mika ka hen siger det. Og selvom Jesus siger, at vi kommer ikke for dommen, så er der alligevel noget, der hedder Kristi domstol. Boy sukni ni jangan tilai bichai nak aning lai lo ti ko nan kika mun bichai nak ken. Hvordan hænger det sammen? Det kommer vi ind på. Kan chuak lai sinan je tin da kan silai ti mi tu cho kan theveri lo. Ny himmel og ny jord. Vantar later. Og så lidt om Israels stilling i endetiden. Israel min ha chan dong nak te ni dong nak. Men bare roligt, vi når altså ikke alt det her i dag. Hi vial te hi ni hinan kan di komen lai lo te. Kali kenen mu ko mo? Ja. Er det i orden? Jeg ved ikke, om vi skal læse det lige et øjeblik. Jeg skal lige se det komme frem. Årsagen til, at det går så langsomt, det er altså som sagt, at der er over 100 slides i den serie der. Kan det de har ting hamatika. Han tog parti. Det er Peters pinseprædiken. Jeg synes ikke, vi skal læse det frem. Ja. Fordi det tager for lang tid. Kan det lemla til Peter ni jengtila Pentecost ni thong tha chimmi khasi. Det er kun for at understrege, at han der i vers 17 siger, at det skal ske i de sidste dage, siger Gud. Og det er det med åndsudgydelsen. Jeg vil udgyde min ånd over alt kød. Han forklarer, hvad det er, der sker pinsedagen, at Helligånden kommer over folk. Og så er det, han bruger udtrykket, det skal ske i de sidste dage, at jeg vil udgyde min ånd over alt kød. Joels profeti. Hikamuna adila kan de la sinan leisri na zo te chimmi khije da ti sia chun ni dong nak ni chun mi vial te na sinan ka tharau ka toi lai ti ati mi kha zo te ki ni dong nak ti avan chim du mi te kha. Kun for at understrege det, jeg har sagt tidligere, at allerede fra menighedens første dage for 2000 år siden, der kaldte man det de sidste dage. Så jeg synes, at man skal du kan krifa bun han gum athok ka rim rim hin ni dong nak chana kan ti ati mi andak chim change. Det er det samme igen. Det er Hebræerbrevet, det første kapitel, der siger, at mange gange har Gud talt i fortiden til fædrene gennem profeterne, men nu ved dagenes ende, der har du igen udtrykket, dagenes ende, har han talt til os gennem sin søn. Det er egentlig det, jeg vil frem i den slide her. I kan gå til Hebrew pakat nak chunga kan. Jangan tilai lan liu prophet na chanin arak chim lang mang message chen I dong nak chan dong nak le khama hin afapa mangin bia chim ti mi kha Hebrew pakat chunga kan mu. Ja, så dagenes ende har varet lang tid. De sidste tider har varet lang tid. Chun ni dong nak an ti mi chong sao ngai hi det. Den tror jeg lige vi skal springe lidt elegant henover. I chui mi sigan van kaltak ko lai det. Bortrykkelsen har jeg skrevet troens sigtepunkt. Det er det, vi ser frem til. Nå, ja, zoom tun ha, tiang lor kan ti mi chui kan ti lai, zoom tun ha, mai lia tun ding mi mo, chang ding mi. Men
Det, at vi forventer, at denne her dag kommer, hvor lige pludselig alle de kristne er væk. Hini jangan tilai kan dua micu zoom tun vial ten hakang rulo bi mit tap kara bok tan lo tilai tia kan zoom. Der kan man også sige, den dag kan komme når som helst for dig og mig. Jangan tilai chu ni na chu sining chu nang malaki ma kan chung zonga hong lang kho mi si. Den dag du og jeg dør. Jangan tilai silo le nang malaki ma kan thi ni zong kha se kho men ko. Jeg kan gå, når jeg skal med toget hjem, så kan jeg gå ud foran en bil og blive dræbt. Jeg kan gå ud foran en bil og blive dræbt, når jeg skal hjem i eftermiddag. Nå ja, minung kan nak du hitika kalpa kaloi pa so motor chunga ka thi kho ko. Så er min tid færdig, så er jeg klar til Kristi domstol. Så har jeg ikke mere at gøre her på jorden. Så er min stilling den samme som de kristne, der bliver bortrykket. Kan I forstå det? Ja, zoom tu nak kan cha tu na yawan chimban tu kan kal rolo pin kan thi kha kan nun nak cha na di siko. Chu ja chun asul lam chu je kan tilai pathian he iton ding mi si cha kan sining kha ai khat ko tia karua ti khaliu anong min ha thiang lor si min ha le kanun nak adi I kan ton ding mi ki zoom tu nak kan ba si te ning ding cha ai khat ko ti. Jeg tror, at for at I forstår det her, så skal jeg fortælle lidt mere om, hvad Kristi domstol det indebærer. Chun je kan tilai kan chim du de te ding mi chu boy Jesu Christ be chei nak ti mi kha je da sing ha ti mi kha. Kristi domstol, der bliver din tjeneste for Gud bedømt. Chu je da chim du Jesu Christ arian na tuan mi he pe tlai de tin da si ti mi so nak sing hai. Kan I huske lignelsen om de betroede talenter? Je kan tilai zoom tun ha lak song ti mi kha nan. Jesus fortæller en lignelse om 3 personer. Den ene får 1 denar, den anden er det 2 og 5, Fritz, eller er det 5 og 10? Ja. Kha je da si ti chun boy su hin rak chi mi chi pakhat pa chu thong khat pek mi pakhat chu 1, 2 og 5 er det ikke sådan? Hvad siger du? 1, 2, 5. Jeg tror det er 1, 2 og 5. Ja. Ja. Kan I huske den lignelse? Der kommer på et tidspunkt kongen tilbage, og så spørger han, du fik 1 talent, hvad gjorde, eller han spørger først ham med 5, du fik 5 talenter, hvad gjorde du ved den? No, ja. Jamen jeg handlede med den, og jeg fik 5 mere, her har du 5. Kha cha tham nan de la khan mathai mak luk ni an tir ning khai ai dang chiu la sina chim de mi chu pakhat kha phang khat ti mi pakhat kha phang ni phang nga ti ti ma cheu chen thong khat thong ni thong nga ti mi kha an boy pa ra ti ka je tin da tin ha ti mi khan den tuan ning chiu hal na kho ma kong kha sie ti chim du mi chu. Ham med de 2 talenter, han fik også vide, hvad gjorde du ved dem? Jamen jeg handlede med dem, og her har du 2 mere. Ja. Cho chen kha phang ni anga mi pa kha je tin da khul ka tlot kan rak tu ti nang ma lo kar boy pa kar kol ve tu phang ni a lein ka chu pi tia ati mi pa si. Så var der ham med den ene talent. Kan I huske, hvad han gjorde ved den? Lo mano mi pakhat pa kha phang khat te long pe si mi pa kha je tin da ti kha nan thei ti mo ti cha dang ka thong khat ti nak lai mo mis for loading silai. Han gravede den ned. Det sin hvor I tanga cho le. Og så gravede han den op igen og siger, her har du den, du gav mig. Pu mi te khawan chue boy pasina hi nang ma pek ning ten ka chu pi that. Han fik faktisk skæld ud. Der får man en fornemmelse af, hvad Kristi domstol handler om. Din tjeneste for Gud bliver vejet og bedømt. Af Jesus Kristus selv. Så den tid, der er givet os her på jorden, den bruger vi til at tjene Jesus med. I forhold til det kald, han har givet os. Han har kaldet os til en opgave hver især. Du sagde, at han ville ikke nogen leve han patient ni, så kan det kan pege chiu milak song chiu in ama charin kan tuan ding ni chan kum kan nun nang hai si. Chu ding te I beche ni det kan lo lai ti mi song kan I kan fiang di lai. Og der får vi en løn for vores arbejde for Jesus. Du sagde, at kitia kan chun kan din tuan man chiu lak song kan mu te lai.
Så det er en form for, ja, ligesom i skolen, du får karakter for din indsats. Sikken til at sige hay lov cô chú thì sige rằng là khán trái với bữa tuổi thì cả anh mà lấy ví dụ xin những chiều mắc anh muốn bật tục cái công ha. Det vi alle sammen ønsker at høre ved Kristi domstol, det er det, som han sagde til dem, der fik 2 og 5 talenter. Vel, du gode og tro tjener, du har været tro over lidt, jeg vil sætte dig over meget. Chú sa chân dây đã chỉ khá cần thấy bận tục khăn ní đâu nặng đi bị chết nặng giống như thế đã xia giờ chunฝั่งนี้มุมีปากค่ะฝั่งนี้มันมุร่วงขันบ่อยปานอารมณ์มีมาสินะดิ่งฟีลกันทีละจูมาเฮโร่ไอทีดิ่งที่มีค่ะกันมุข้อ Når vi kommer hjem i himlen og deroppe, så skal vi ikke bare ligge på en badestrand og sole os. วันจุงกันไก่ติงจงว่าหินสิกันทีไรเจ้ามันตัวทีโลนุ่มงังอินเดริลิกับไหนบางการหัวอีมีบรรทุกขี้ซีโดจะเฉลี่ยรู้ Vi ved ikke så meget om, hvad der skal ske. กันเททุกเราจะติดดักขี้วันจงว่าแค่นั้นสิตักเตลัยทีมีค่ะ Men i en af de andre lignelser, Jesus taler om, så taler han om lønnen, det at du skal få magt, eller du skal få magt over 10 byer og 5 byer, siger han i en af lignelserne, ikke? ชิมทำเจเดจินังเจกันเทลมักจะออกช่วงเจจินังขวบปลาอุกตุนิสิไลเชลขัดกับขวบปังอุกตุนิสิไลที่บรรทุกเตะฮีชิมมีจงฟอน Helt hvad det betyder, tør jeg ikke sige 100%, men Anders Ova, da jeg hørte det her første gang, så kan jeg give jer hans forklaring på det. ขาชิมนี่มันก็จะบรรทุกเจดสิงหาที่มีขากันเทดีโคโลชิมันจะเราไว้ขัดหนักฮีจะกันทีไรนะโซวานี่รักชิมมีรักเทบันมีตุขาไปกับชิมเวมิซิ Hans synspunkt går på, at i 1000-årsriget, hvor jo der stadigvæk lever mennesker her på jorden, og de opnår træets alder, de bliver altså lige så gamle som i den første tid. Nå ja. Kum thong khat uk na kong kha ni ban chim du mi si hi liu cha na hin menung kan nun na kha jigen tela kum sau bi kan nung lai thing kung ten harak ni mi cha ba tong ni khat na volei sarkar rak si liu chan ban tu khan kan silai ti kha. Der udfører vi en opgave, som på en eller anden måde, ligesom englene, altså en rådgivende opgave i forhold til de mennesker, der lever på jorden. Kan du sige? Rådgiver. Altså ligesom en form, ligesom engle, altså vi hjælper de mennesker, der lever på jorden, det er hans opfattelse af det, det der med at få kontrol over 10 byer. Det vil sige, at forestil dig, i 1000-årsriget, hvor der bor mennesker i Esbjerg, så kunne det være, fordi jeg har været i Esbjerg, at så får jeg et ansvar for de mennesker, der bor i Esbjerg på det tidspunkt. Det er det, der er hans tankegang i det. Kai avan chimdu mi kum thong khat uk nak he avan ta chun te boy sukre uk tu kan silai tia khan kha khu para panga ti avan chimdu mi kha ta chun nak keima hi Esbjerg mi ka si khitik chana khin jekan Esbjerg khu kha i minung anung ri min ha kha kum thong khat liu uk nak khan vole nun ri silai cha khan tol rel tu awajo khet ve tu ka si theu lai tia khanขาขั้วปะระอุกตูปัญหาอุกปังอาอุกตูที่ไบเบิลนี่ชิมดูมีขาอานาสโอวาจวนเปียกนักจุนจุบันตุกันซูมตูนลักษงขาสิไลที่อันนี้กัน Dybest set ved vi det ikke helt konkret, så lad det ligge og lad være at gå så højt op i det. จุนจิตบักจุดเอามันนี่หินสิบักไลที่ขาฮิกงกันชิมหาตุกีขาวิลขันเป็นงอลกูเชื่อขากงจุดทลายที่ขาชิมดูมีสิบ่ Ja. Ja, jeg ved ikke, hvor meget jeg skal gå ind der. Det er en af mine bibellærer fra dengang jeg var ung. Han hedder Alfred Lorentzen. Han taler om, når vi skal ligesom sige, hvad Bibelen underviser os om, for at uddrage læren i Bibelen, så siger han, hvad står der i Det Gamle Testamente? Jeg ved ikke, hvor relevant det lige er nu her. Ja. Og hvad sagde Jesus? Ja. Og hvordan forvaltede apostlene det? Jeg tror bare, jeg går over det. Kan sige, at han er chim ni kha hi he pe tain chalhun ni je tinda chim boy su ni je tinda chim ti pol kha hi kong he ru ti ga khen Bible study ti ka bi ngai te ti kong kha ban chim du mi se
Bortrykkelsen, det var en hemmelighed i det gamle testamente, som jeg siger. I det gamle testamente står der, at Jesus kommer igen på Oliebjerget, men der stod ikke det her med bortrykkelsen. Og det er Paulus inde på i 1. Korinther kapitel 15. 1. Korinther kapitel 15 er det, vi kalder opstandelseskapitlet. Og der siger han, se, jeg siger jer en hemmelighed. Vi skal ikke alle sove hen, altså der mener han, vi skal ikke alle dø, men vi skal alle forvandles. I et nu, på et øjeblik, ved den sidste basun, for basunen skal lyde, og de døde skal opstå som uforgængelige, og vi skal forvandles. Det er bortrykkelsen, der taler om her. Thiang lor kan timi kha bekam hluni kan zo sia chin bekam hluna chin a thup ni ban to kisi a fiang tuk lo zeng olive tlang ara than lai ti kha ezikiel ni achim siman selo I pol ni chun korin ku khan nang lenga chun achim ni kha bane dang deu ti zo manu hi bi thi kan chim na ti zeng ti lai minung hi kan thi di lai lo ki tik cha na kan thi di chinain chikat te kan hi lai chu ti chun chikat te kan nun kan pum kan thlen se lai ti pol ni chun khi khina chon piak ve ti pan re lu lo korin kot khat na lenga chunga khan ko lai kha. Ja, og det skal jeg prøve at forklare lidt, fordi det kan måske godt skabe nogle, men lad os lige tage det næste. Det næste sted, der står næsten det samme, det er i 1. Thessaloniker kapitel 4, vers 13-18. Ja. Kikha jiga dila Thessalon gut khat nak bali lei thum jong akhin kan mu tu thiam sining achim du mi khai khat go. Det plejer jeg at læse. Når jeg holder begravelse, så plejer jeg altid at læse det her ude ved graven, når vi har sænket kisten ned i jorden. Hi ruak ka vui tik po karel lang mang mi chang se. Det synes jeg godt du kan læse op. 1. Thessaloniker 4, 13-18. Ula naun ha ruat chan na ngai lo min ha angai chet ban tuk in na ngai chet nang halo nan ni chu athi che min ha kong ibita khang hal ter than kan dun ha Jisu chu athi a thau than ti kha kan zum chu cha ama zum buina thi min ha chu pathian ni ama sina chun arat pin ha lai ti kha kan zum recha tia kan in chim min ha hi boy pa ne kan chon piak mi si boy pa rat ni a kan ni anong min ha ni hin athi mi kha kan chok khat na lai lo ao thong van chung mi boy big ao thong pathian mu ko o thong chu hong thang lai boy pa rim chu van chung khinarung tum lai khrizum bu in athi arak thi mi kha nun na ka tho teran sim sa lai chu chani anong rimi na pol chu khodom laga khin boy pa chu wani hong tono ka pum kan sidi lai chun boy pa sina chun zung zalin kan lai chu cha pakhat hi hi bia hin nan tha inuam tar chiu ko te. Som sagt, at det her er et skriftsted, som fortæller os og understreger for os, at der er noget, der hedder bortrykkelsen. Vers 17, så skal vi, der lever og endnu er her, rykkes bort i skyerne sammen med dem for at møde Herren i luften. Og så skal vi altid være sammen med Herren. Det er bortrykkelsen, det er, ja. Så chân hi Bible chang zonga hin akan chon piak. Det tin da silai thi kan chimi chang le sri na ka khen zo phun lo kan ni anung rimin ha jong ka khodom la ka choi kan silai ti achim mi te hi thiang lor ti mi chasi. Jeg kan forestille mig, at nogle af jer tænker, de døde som, de kaldes de hensovede. De, der er døde i Kristus, skal opstå først. Hvad sker der, når du dør? Jeg vil tro, at nogle af jer stiller det spørgsmål. Ligger vi og sover nede i en kiste nede under jorden? Eller hvad sker der, når vi dør? Er der nogen af jer, der vil stille det spørgsmål? Ka bi zo hal pa jong kan du min ha jo je ke hi ka zo na hin je ke athi min ha kha hi ni dong nang boy pa ra than ti ka khan kan chok khan na la an ma tu khan thau than lai ti an thau ma sa lai a chi ni chun kha je tin da si nga athi min kan than chung ma ni hi peng kong ha le je tin da kha he pet lai khan nan ru ning a si chiung ha kha he pet lai khan ti. Der står her i vers 16, for Herren selv vil, når befalingen lyder, og når ærkeenglen kalder, og Guds passion gjalder, stige ned fra himlen. Det er Jesus, der stiger ned fra himlen.
og de døde i Kristus skal opstå først, og vi, der lever, rykkes sammen med dem. Hvad betyder det? Kai mi zo man thong van chung bi boy big out thong pathian mu ko o thong chu hong thang lai I boy pa sim chu van chung ken rong tum lai kan khri zum bu ina thi khri zum bu ina rak thi mi kha nun na ga thotar masan silai chu chani anung ri mi kan ni pol chu khodom laga khin boy pa chu hong ton ka pum kan sidi lai kha ma ka zon te he din da chim du nak si kha ban tuak chiu tu te Hvordan harmonerer det med det, Jesus siger, at den, som tror på mig, skal I aldrig i evighed se døden? Cả dọn cái vấn đề bồi súc khi ni cây mạ cái zoom in hả cho thi nạc ăn ỉnh lại lâu, anh tí mi dọn tê khăn vẫn tuộc chết đủ rồi, anh tin đã xin ha, thì bồi không không? Og her står det, at de døde skal opstå. Det skal vi forstå det her. Thì cái nó mới là zoom bồi thi mi nạc khán thầu thành lại thì hơi. Når Jesus siger, at vi ikke skal se døden, så betyder det, at et menneske består af ånd, sjæl og legeme. Bồi súc khi ni thi nạc ăn ỉnh thì là lâu tia, anh tí cái hin, mình chỉ mình nung hi chỉ cần tí là tác sa thiên nung, tháo nó nung mi cần si. Legeme, det er det, du ser her. Tác sa thì mi chú hi nên phụ khổ mi bi si. Nogle af os er smukke, andre er mindre smukke. Achio khachu ne do de achio khachu to palte do de do tuk lo de Nej, vi er alle sammen smukke. kan det do di kho Nej, men vi ser forskelligt ud. Det vi ser, det er jo legemet, vi ser, ikke? kan ni lo chiu lo hi si minung kan pu masining si. Men når vi siger, ej, ham der eller hende der, det er altså en flink fyr. Chỉ cần tí tâm cho ani silo ani no khi chỉ tâm mi cha tuk si du unung tuk ti ban tuk ten kan tí ton. Eller vi siger, men han er altid sur. Silo le ani cho zum sal pa thin hang ko ko ti ban tuk po jong ti kan ti mi. Så er det den personlighed, der er dannet, som er inden i legemet, som hører sjælen til. Sjælen. Chu alengi hong lang mi. Tu kan chimi pol achunga hong lang ter tu ji ka kan chunga mi kan til kan tharau. På mange måder er sjælen det vigtigste. Sigan til ju digan ti churut malo abe big mi jo kan tharau kharaksi. Jeg kan ikke gøre for, at jeg ser ud, som jeg gør. Sigan til hi ka sining pin ti man ka thang kholo. Jeg ligner lidt både min far og min mor, ikke? Altså det er det, der kom ud af min far og min mor fik et barn, og det var mig. Kanul ka pa mui klopal chi ko ko lai chu ti chu kanul ka pa ni an chung an sin mi ngak chia an fa ka sinak alang nak si. Men hvordan min personlighed dannes, Sina in abe mi chu ke ma pum pak ka sining kha zetin da si ti mi kha te. det kan jeg faktisk gøre noget ved. Chu je kan ti la zetin ka te kho lo te. Ved at lade Jesus forvandle mig til at ligne ham mere og mere. Cái thế khổ lắm, xin là boy sukri ni, akat ni tin te kha, ama hello chin lang mga akat henter, dati lawajun. I sjælen der er også sanserne. Det er hører, ser, mærker, føler. Jujajun chu kan tharau kan timi chu je kan tira asam pi si nun nak sam pi si kan thei ning kan be chim ning kan mu ning changjong kha asam pi chu kha kan tharau ka si. Så er det allerdybeste i mennesket, det er menneskets ånd. Jujajun minung kan sina ka abe pi big asam pi chu minung tharau ka si. Det er der min Guds relation den er. Det er den, der bliver født på ny. Det er egentlig den, der bliver vakt til live, når jeg kommer til tro på Jesus. Chu minung le pathian he kan ni pe tlai na aram pi jong si chu authentica zaitin da pathian he kan ni pe tlai ninga si ti mi kha zon khana thok mi si. Det du er overbevist om, at du tror på Jesus, og at du har en far i himlen, og du, når du dør, kommer i himlen, det er i din ånd, at Gud har fortalt dig det. Naga ke chu boy sukri zum tu ka si sukri tlan mi ka si sukri chu ka pa si tlan tu ka nei ani fa ka si ti inghal na kha je tin da si ti je chun me nong tharau chunga chun pathian tharau ni si ning kha. Når du mærker, at Gud er nær, når du uden problemer kan sige, far i himlen, jeg takker dig,
ligesom om at du snakker med en person, så er det fordi, at din ånd er vakt til live. Du kommunikerer med Gud i din ånd. Ja. Chucha chun achana jegen tilan nun na ka pathian kha boy pa ha ka nei ti na thin long na ru I boy pa na thang that boy pa ka lom tuk tia he chet tia boy pa na thang that ti ga khan angai ngai a chun kha na thin long na tharau ke ti pathian he ar ke chot du ke sie ti. Og at vi har det sådan, det er helt afgørende for vores Guds liv. Chucha chun chuti kan sining chun pathian mai ka jai tin da kan siti mi alak nak ke se. Paulus siger i Romerne 8, hvis nogen ikke har Kristi ånd, så hører han ikke ham til. Rom pariat chunga khan pol jong ni ti mi chu menung ha hin kri tharau nei lo mi na chu kri tan silo ti pol ni achim ka khazon te ka siete. Din sjæl og din ånd går ind i himlen den dag du dør. Nang ma nat min nat tharau kha la thi ti ka pathian sina kan lai. Det er derfor Jesus kan sige, den som tror på mig skal ikke se døden. Chucha chun boy sukri ni keima kan zum min ha chu thi nak aning lai lo ti achim du mi ka khazon ka siete. Når der så alligevel står, at de døde skal opstå, Chucha chun hi kam huna achim mi kha je da si athi mi na an thau than lai an thau mi sat lai kan chok kan hal ti nak zon te kha. så er det legemets opstandelse. Er det du mener? Det er mit legeme, som det legeme, der blev lagt i jorden, i kisten. Ja. Det forvandles, og jeg får et nyt legeme. Ja. Chucha chen hi ka son te aban chimdu nak hi ke ma ka zum ninga chun ti hi taksa tho than nak silai te kha thrau khan jegen tira kan taksa thi mi kha taksa tharin hok tho nak silai te chimdu nak zon te si te. Den bedste forklaring på det er ved at se på Jesus. Jegen tila ti fiang de kan chim sia chun ni chun boy sukri ka kan mu lai ti kha chimdu mi si. Jesus han døde på korset. Boy sukri vai lam chunga thi. Han blev lagt i en grav. Vole yan thum. Han opstod fra den grav efter 3 dage. Ni thum noa athau than kha than chung khan. Nu var der en forskel. På før han døde og efter han var opstået. Jo men lo adang chang mi cho athi han le atho than no I asining kha awari dangai. Før han døde var han underlagt nøjagtigt de samme betingelser som du og jeg. Jegen tilai thani at phum lan athi han khan chun achol chang ni asining vel te tu nang mal ke ma bantu kisi. Han måtte gå rundt i Israel fra sted til sted. Det tog tid. Israel rami atlon lentik zong khan mun khan ko khat khan nang mal ke ma kan kalban tuk te na kalve chan tam pi la ve. Men påskemorgen efter hans opstandelse, der står der, at lige pludselig der stod han midt i blandt disciplene, som ellers var inde bag lukkede døre. Han bankede ikke på og kom ind. Han var der bare lige pludselig. Athot han no khan zom hanu te adang tuk mi chu jul tun ha pol kha in khan pakhat chunga ani pum nak chunga khan in ka dong king ti lon rolo pin an lai baka khen awalang ati. Han var ikke længere underlagt de fysiske rammer som vi er. Afiang mi chu ti ama kha atu nang malake ma menung taksa sining tanga khan anung ti lo ti kha asining asi ti lo ti kha lang. Men de kunne se det var ham, de kunne genkende ham igen. De kunne da se hans navlemærkede hænder. Asinain an mu kho apum te khan mu kho chun aku di thien an khen nak vel ten ha jong kha ama asining bak te khan andang morning te khan an mu than kho. Hans legeme var forvandlet, det var blevet anderledes. Han har fået det, som vi kalder et herlighedslegeme. Det er det, der sker med dig og mig ved Jesu ved bortrykkelsen. Du får et nyt legeme, som forenes med din sjæl og din ånd. Er der nogen, der har spørgsmål?
Så tager vi spørgsmål nu, og så holder vi en lille pause. Ja, ja. Kan begge tage han har spørgsmål. Ja. Vậy chứ thiêng lol là mấy chi thọ thành thì mình khá Asia cho mấy chi khá anung mini kan chok kan halai lo thì cái nung chúng mo Asia cho mà khá ta cho nó thiêng lol thì cái tu cho vút thì akan lắc lại mi check bara kan khen lại thì cái mấy chi chúng mà thâu mà sao lại mà sẽ lo thiêng lol cho theo mà sao lại. Okay, jeg prøver at forklare, at han siger, at her, når vi snakker om bortrykkelse, så det skulle ske i kort tid, ligesom vores, det skal være hurtigt. Men her, når vi læser den her bibelvers, det siger, at vi skal ikke gå først for den der opstandelse. Ja. Opstandelse skal ske først. Så hvad er forklaringen? Hvad er inde imellem der? Hvad den skal ske? Det går simpelthen så stærkt. Det er jo Gud, vi har med at gøre. Det er Gud, der handler. Det går simpelthen så stærkt, at alt sammen det sker. Bibelen kalder det faktisk atomas. Altså inden for et atom, mindre end et sekund. Ja. Hitu det kan tilaiประเทศนี้คอนโทรลมีเสกเอาที่กันที่ละจันติกันพักเดียจังดิ่งมีที่ขี้สิประเทศกูได้อมกันที่ละจ้ะก็มอกันชิมนี่ค่ะเลี้ยงมออาเลียนกันชิมมีค่ะ Vi kan bedst forklare det med det her skriftsted i 1. Korinther 15. Et nu, på et øjeblik. Ja. Øjeblik, det er altså den tid, det tager for øjet at blinke. ที่การคนเกิดขึ้นนั่งให้งาส่งมาแล้วเป็นที่คิดจริงๆเลยโอ้ยบลิกชิคเตะที่การคิดชิคเตะที่อยู่กันมากันมีดักที่ทับกันวันตุกี้อาชิโกไลเอติ Der skal både de døde opstå, og vi skal forvandles, står der. จูการเตะจินมีที่จังพกอันเท่าไรกันมาส่งกันเช่นกันสิเว På et øjeblik. จูการลักเตะจิน Så det er Gud, vi har med at gøre, så du kan ikke fatte det med din menneskelige forstand. จู่ประเทศนี้ตัวดิ่งมีสิไม่นงลุงเทียนนักเลงจนตัวข้อมีทิลเชลเวติ Ja, var det svar? จู่พี่กันไปข้อมีเนี่ยเที่ยงหมดติ Okay. Er der andre, der har spørgsmål? ดังเตะเตะมีโน้ตปวยมันให้เวตัวจ้ะอายะค่ะเฮ้Ja. Ja. Okay. Når mennesker dør, præsterne altid siger, hans ånd er i himlen. Vi altid siger. Men her i Bibelen, hvad gør I så? Den her Bibel, according to this Bible, deres ånd er ikke, det ligner som om at deres ånd er ikke i himlen, fordi det skal her opstandelse igen. Ja. Så nogen steder, det kan godt være, deres ånd er i nogen steder ikke i himlen, lige med det samme. Men det kan du kun forstå ved at sammenholde de skriftsteder, jeg har prøvet at sammenholde. Fordi at vi forbinder et menneske først og fremmest med det, vi ser, altså legemet. Og det er klart, og det ser vi jo alle sammen ved en begravelse, det legeme blev lagt ned i jorden. Jadi tidak itu minum kan tidak itu kan muka mika sih deh minum kan sih itu kan pum ti zonga kan pum mika hi pum hisi. Du kan ikke rigtig forestille dig, at du kan være noget andet end det, jeg ser dig som nu. Jadi tidak hiti inang pun nang wan chim kahar ngai nang ma cho hoda ne si tu kan morning te lei hin zai ti dang in kum ti ki chim ko kahar ngai. Nu har jeg set nogle døde mennesker, ikke mange, men nogen har jeg set. Jadi tidak miti kamu mina andi laksilon achewa kamu miacun. Jeg kan huske en ældstebror på et sted på Bornholm, hvor jeg var pastor, der døde. Ja, Bornholmi rien karaktuan lewa jangan telah victim sih ældstebror atimi karakmumia. Jeg tror, jeg kom ud på sygehuset 3 timer efter han var død.
Jadi tilai sisungin ati nu nai betum pronga sisung gerak ra. Og da jeg kom hen og så ham ligge der, så tænkte jeg, det er ikke ham. Sisung ati kau mua kan jadi tilai jadi kan so tiga kan mahi ama asulok tiga ketinung Jeg kunne godt se det læme, det, som jeg havde set på, at det var der. Men det så for mig mere ud som et hylster. Næsten en mumiagtig person. Hele personligheden var der ikke længere. Der var ikke noget udtryk i ansigtet. Det lignede egentlig bare et tomt hylster. Jadi tilai kau mu tiga kan jadi tilai cu lani ama siti lo bentukin along mi pakat man ama ar kesini siti lo bentukin cukup kalau mau lai hojun kamu ti. Det du og jeg kan have svært ved at forstå, det er, at når du dør, så skilles din sjæl og ånd fra dit legeme. Jujun minung kan sini ngai sinang bagi mari sini di van kaiden ok har ngai sinan kan ti tiga jun kan klarau la kan taksaka aten. Hvordan vil du ellers forklare, når Jesus siger, at du ikke skal se døden? Ja. Jujun juga suan te ju jadi tila boy sukri ni ti nak antong la lo ati mi du suan te ju asikau lai. Men fik hun svar på spørgsmålet? Det forstår det, jeg siger. Ja. Nå ja. Ja, juga hal du mico ya. Koi kada kan klarau Det kan sælge mig. De spurgte igen om at hun mener. Jeg synes min forklaring er ikke så godt. Hvor er vores sjæl, når vi dør? I himlen eller i jorden eller så er de. Prøv lige at slå op i Johannes evangeliet. Johan Tongta 11. kapitel. Lei kat ka van kau tu ti. A thei go ma kha achim ding kha har tuk ve cha si. Ti ka ruwa. Ja. Prøv at læse fra vers 21 til og med vers 26. 11, 21. Ja. Johannes evangeliet, det 11. kapitel, vers 21 og til og med vers 26. Martani khansi suchu boy pa hi ka hin rak lo chu kata hi athi nga lo siman selo atu zonga hin nahalmi po chu pathian ni an pek lai ti kha kanghal tia ati nata chu atho than lai ti aji suni ati Martani chun asi atho than lai ti chu kanghal ko siman selo ni manung big tho than nak ape asi ko lai chu tia ale Yesuni Marta chu keima hi tho than nak le nun nak chu kasi keima aka zum mi po chu athi man thi se lo anung lai chon a hom man anung I keima kha aka zum mi chu an thi bal lai lo hi hin zum mo ati. Her har du nøjagtigt den problematik I spørger om her. Chu atu na ban hal mi zon te kha hi ka I he hin asi ningai khatwa tia kati. Lazarus er død. Lazarus chu thi chang. Og så siger Martha til ham, hvis du havde været der, så var han ikke død. Hun vidste jo, at han kunne helbrede de syge. Martha ni chun je da sidi chun nang ma kharak lo boy pakata ha thi bakla la. Tia ati adam ko ha. Tia ruwa. Og så siger Jesus til hende, din bror skal opstå. Boy sukrini ti mi chu nata pa he atho than lai ati. Og så svarer hun netop, ja, jeg ved, at han skal opstå I opstandelsen på den yderste dag. Ja, ka thei ko ta pa ha tho than ko lai atho than mi chu ni dong nang ni pe si lai chu tia ati. Så hendes opfattelse var egentlig, når man døde, så blev man begravet, og så opstod man først igen på den yderste dag.
Cho chen Martha ni along at lian ding a fiang mi chu minung kha kan thi phum kan si chu tika ni dong nak ni kan tho than la ti kha Martha I along at lian ding che si. Og så er det, Jesus siger, jeg er opstandelsen og livet. Sinan si sukne ti mi chu ke ma hi tho than nak ka si ti ati. Jeg ved godt, i det her tilfælde, så blev Lazarus vakt til live og levede videre på jorden her. I det her tilfælde her. Lazarus, han blev vakt op af Jesus og levede jo videre som menneske på jorden her. No ya. Ju chen boy sukri ni jigen tila a tho ter ni a thak ka tila cho a thang I wole ya hin jigen tila al hanan nu ning batung nan ter than. Men læg mærke til det, han siger i vers 25 og 26. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Altså selvom man skulle dø, så skal man leve alligevel. Og så siger han, og så siger han, og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Boy sukri ti mi chu jigen tila hi ka man kan thei lam kan chimmi kha chan ko ke ma kha zu mi je tik mana an thi dai lo ti kha chim. Hvad betyder det? Er det fordi Jesus han er en løgner? Eller hvad mener han med, at vi aldrig i evighed skal dø? Jeg kan kun forklare det ved at sige, det er fordi sjælen og ånden er udødelig. Den kan ikke dø. Ja, kan chim khomi chu hi kan nun na kan tharau hi chu jegen tilai thi ko mi silo ti kha asiko ti. Så kan du så spørge, hvor er sjælen og hvor er ånden henne, som ikke kan dø? Ja, chu ya chen ka hal khomi chu khoi ka da kan nun na kan tharau chu asine ha ti ya. Ja den hun vil mai kende vi hvor er ånd og sjæl efter vi dø. Ja. Diri le. Makazon te akan achim du na ti makasi matika pasta pol ni khanti ni antitika makha athara mi ban chunga unjang atitika makha athara pathian do na athai ni ke chu athi lo chu mu ni athi bu khan athara kha ni do ni ma ha lai athu athi jang kha athara kha khosa ja unti adu na kha sin kha. Lukas 22, vers 24. Ja, hvad står der der? Jesus answer, I tell you the truth, today you will be with me in paradise. Ja. Ja, det er et godt sted. Røveren på korset, som siger, i dag skal du være mig i paradiset, ikke? Det er en forklaring. Ja. Der er også en anden forklaring, at dengang, at Jesus opstod, så var der en del af dem, der var døde, de stod faktisk op der i forbindelse med hans døde der, og gik ind i himlen. Men det Sara nævnte der, det er jo netop en forklaring. Du skal være med mig. Røveren på korset døde, men Jesus sagde, i dag skal du være med mig i paradis. Så har vi også den lignelse med den rige mand og Lazarus, hvor de begge to dør, og hvor den rige mand er i pine, og hvor Lazarus er i det, der hedder Abrahams skød. Det var jo før Jesu opstandelse, så det var det gamle testamentlige forståelse af evigheden. Ja. Så den bekam hun i andre klientning som han om michuti Bible chachung som kan homi kha Abraham le Lazarus an sining khati Lazarus vole rak mle asifak sinan thi nuwa khan mirum pa ne homi chola Abraham hen timi kam hu chu atui kha sining te khan bekam hun chan songa athi mina tharau tuning an rok klientning kha seve te. Hvad vil du sige? Der er også åbenbaring 6:9, hvor Johannes ser sjælene forhold altid i himlen. Ja.
Fritz siger åbenbaringsbog Revelation 6:9, hvor sjælene åbenbart, nu kan jeg ikke lige huske det. Bitam pruk pakua chunga khan khoi kada tharau polen di kha johan ni mu mi jong ome ti. Det synes jeg ikke er så klart igen. Ja, så den forståelse hvad alteret betyder. Jeg synes de andre steder de er lidt klare. Navnet det du læste deroppe fra røveren på korset, ikke? Ja. Det er jo meget klart. Er vi med på det? Er der andre spørgsmål til det vi har gennemgået indtil nu? Du kan man kalde mit ting kan adang halding rimo. Men når går du dong cho vi pi ngai si cho. Ja. Ja. No. Chim ati chang min ha tharau kha khoi ka da lai wana ma direct akai asilawa khoi ka da tikha chikolomo haldu micho ya bi suna kom at a right disposal for hints so yeah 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 Cameroon pani, Malaya, Cameroon pakati gele hela kalcho. Yeah. Katika kandia adia ketika kanla gele tha, agar tuli thani, Malaya adia kabati solati kha ketika. Yeah. Malaya. Kau macam ni. Anong ko? Ketika Abraham le, Patien le, Lazarus kha titi kha. Direct. Okay. Yeah. Name it some do name it Abraham or Lazarus. Die var i nogle steder. Så det er en rig mand at sige dem og fra helvede, ikke? Så han rig mand har spurgt Abraham at han kunne sende Lazarus til jorden at fortælle om Jesus. Så men Abraham har sagt til ham, de har ordet, de har loven om Moses. Ja, det er nogen kan fortælle dem din family. Ja, han siger, at de har Moses. Ja, de har Moses. Og, ja. Altså med andre ord, de har Bibelen. Ja, de har Bibelen. Så som sagt, at i Thessalon, vi har læst, at vi skal ikke gå foran. Nej. For dem, der er dy opstandelse. Så med den her Bibel, Lazarus var død, men han er i himlen. Jamen det er igen, det er igen forståelsen. Det er sjælen, der er i himlen. Det er ikke hans legeme. Hans legeme bliver begravet. Det ved man jo rent historisk til alle tider, at de døde de bliver begravet. Ja. Det er jo hans sjæl. Ja, chimdu micho zigen tira atharau tu kha pathian sinavum. Pathian sin tija chimlonan kha Abraham avum tiko asinan ahong thau than la ti mitu ko ataksa siti. Det er det der er så svært. Ataksa na thau than lai. Jumo taksa thau than nakin muyen hong lang chiu lai. Ti kha singha. Ti kha hi ka zona chimdu bisi. La chimlo mitu chu kha atharau kha pathian sinama direct ma ti kha. Skoloma. Men de nævner, at når mennesker dør, præsterne siger i begravelse,
Så han er død nu, men hans ånd og sjæl er hos Gud i dag. Ja. Så er det rigtigt, at vores ånd og sjæl er hos Gud i himlen, lige med det samme, når vi dør. Ja. Det er det. Det synes jeg, vi har forklaret gennem det der med røveren. I dag er du med mig. Ja. Jesus siger, du skal ikke se døden. Aldrig i evighed skal du se døden. Ja. For mig er det tilstrækkeligt bevis på, at døden er en form for en indgang. Man går igennem et tæppe, en dør, et eller andet. Du går ind i en anden tilværelse. Ja. Du går ind i himlen, simpelthen. Ja. Så du har en chimmi jo. Så går på det her om de går det. Det er om de. Så man siger higa Thessaloni thot han na kan timi tu kacho. Atharau silo atak san hong lang ding mikha. Chim tu misi. Tak sa pu min hong thau than la sinan kha tak sa kha. Boy shu thot han na ata chun ban tu khan tharau jum hu kho silo. Khi ni khan chuni tin hu kho si chang mi. Tharau boy shu thot han ning kong ban tu khe ta chun ni ka si. Altså, når vi siger, en person er død, så er det hans legeme, der er dødt. Ja. I pinsevækkelsen igennem mange år, der sagde man aldrig, at en person er død. Man sagde altid, personen er gået hjem til Herren. Jegan tilai minunga thigan ti tek abi mi atak sa tu khasi te atak sa tu ka thi ti ko che chimdu mi cho atak sa thi khasi chu chun hi thiang tharau rian tuan nak revival Pentecostal Paul ni kan chim ton mi chu minungan thi tiga an thi gan ti balo pathian sina akal tia kan ti ton te. Man sagde aldrig om en person, som døde, at han er død. Nej, man sagde, at han er gået hjem til Herren. Fordi det, der sker. Ellers kan... Altså, jeg kan ikke forklare det mere enkelt, altså, fordi ellers kan jeg ikke forstå de steder der står, at man ikke skal se døden, og du er med mig i paradis, og sådan noget. Jeg synes, de steder forklarer det tydeligt. Ja, så det hele er biga tim velo det kikazona achibat dukan ni ne paradis hakim heno maticha khan khalechun. Og vi alle sammen kan stå og se, når en person er død, at der er et legeme der, som vi lægger ned i en grav. Ja, chiminung kan titika higan taksa timi tu khatlani kan phummitisi. Men du har altså ikke længere nogen personlighed sådan noget. Så kan man sige, at altså nogen jeg tror det er metodisterne. De tror, at man sover. Det vil sige, også at sjælen sover, og at ånden sover, og det hele bliver vakt til live, når Jesus kommer igen. Det er der nogle kristne, der tror. Mian thi tiga khan atak sa thi silomo chu tiga atharau jong kha anghil ve anun na jong kha ma he khan ani hil så chini dong nang ni an tho than la dilak ten tia azumin ve ti kri fa cheu khata. Og det, som jeg siger, I behøver ikke være enige med mig, men de skrifter, jeg har nævnt der, de er for mig helt klare og tydelige, at når jeg dør, så er min personlighed, den ser ikke døden, og jeg går hjem til Jesus, fordi at det du nævnte der. Så chun ka chimmi kha dilak bakin ki asiba ko la tia zoom kha how tuk lem lo siman selo ka chimmi tu hi bible la mi an si selo mo cha chin thi tik zo hen kan thi ti silon pathian sina kan kal tia ka chim ko. Det må i sidste ende blive et spørgsmål om tro. Jeg synes skriftstederne de understreger det tydeligt nok. Ja, cha tu i ran halbi pol khan alang ter ngai bible la khan ti. Jeg tror vi holder en pause nu. Chikat kan bani din talai ti